Velkommen til vores idébank. Her viser vi dig, hvor nemt den er at bruge. Klik dig ind på vores hjemmeside her. Du kommer ind i idébanken ved at klikke her. Vælg en af de 3 kategorier. Vælg legen du vil bruge ved at klikke på et af billederne. Her får du en nem og overskuelig beskrivelse af legen. Klikker du dig videre til næste side, får du rekvisitlisten, som passer til din leg. Vi har lavet en animeret guide af legen til dig, som du kan se her. Husk at dobbeltklikke på videoen for fuld skærm. Du kan også vælge at gemme legen på din computer som pdf-fil. Du kan eventuelt udskrive legen og tage printet med til din undervisning. Printet kan bruges igen og igen. Har I en mobil eller tablet, kan I scanne QR-koden, og børnene kan se den animerede guide til legen på stedet. Det er meget nemt at bruge i praksis. Lad legen begynde.